har en moderne udfordring, som det også er vigtigt, at Odense går ind og løser for sine borgere. Vi er med til en udlægning af de velfærdspolitiske udfordringer, som Odense Kommune står overfor i de kommende år. Siden 2015 der har der været en omfattende mangel på sygeplejersker og socioassistenter på Fyn. Mere end hver tredje 19-årig kvinde fortæller, at hun har haft en psykisk lidelse, og næsten halvdelen af de førstegangsdiagnosticerede psykisk syge er under 24 år i Danmark. Et højt fravær det kan have langsigtede konsekvenser for børn, både fagligt og socialt. Kommunen skal altså sætte 1100 årsværk ud over de stillinger, som skal genbesættes som følge af naturlig afgang. Det har længe været kendt, at Odense får flere plejekrævende ældre og flere børn, der skal passes i daginstitutioner og gå i folkeskole. Vi har i vores arbejde kunne identificere 6 forskellige udfordringer for Odense. Det er 6. Men da en såkaldt taskforce af velfærdseksperter skulle præsentere byråd og lokale interesseorganisationer for, hvordan de ser Odense Kommune frem mod 2030, så peger de også på andre fokusområder, der bør tages højde for. Blandt andet, at der allerede nu er mangel på uddannet personale i pleje- og omsorgssektoren, at flere unge er psykisk sårbare og lider af angst og depression, at den negative sociale arv er højere end på landsplan, noget der kan betyde, at alt for mange kan ende uden for arbejdsmarkedet, at den sociale ulighed i Odense er markant, noget der afspejles i bydelenes beboersammensætning og sundhed, fravær og eksamensresultater i byens skoledistrikter. Og nok så vigtigt, at tilliden til den danske velfærdsmodel er svigtende. Der er ingen tvivl om, det der presser på hårdest, det er det, at der kommer så massivt flere børn og ældre i de kommende år. Det er godt, at der kommer flere børn, vi er jo dybest set kærlighedens by, og at de ældre de lever længere er jo sådan set også godt, men der er bare mange af dem. Og det gør, at skal vi kunne følge med, så skal vi have ansat 1100 nye sæt hænder, og det beløber sig til op mod 500-600 millioner kroner. Og det er en meget, meget stor udfordring. Men jeg synes også, det er interessant, det de kom ind på omkring, at vi kan se de markante stigninger, der er i antallet af psykisk sårbare unge. Det går ondt at vide, at en tredjedel af de 19-årige piger, de psykiske mistrives. Det er et meget, meget højt tal. Det kan være udfordrende nok at forholde sig til, at det stigende antal børn og ældre vil kræve omkring 1100 nye velfærdsarbejdere og 500-600 millioner kroner ekstra på de årlige budgetter, hvis man vil opretholde det nuværende niveau i daginstitutioner, folkeskoler og ældreplejen frem mod 2030. Men når den odenseanske velfærdstaskforce også peger på, at en stigende psykisk sårbarhed med deraf følgende psykiske lidelser blandt unge, så betyder det også, at man skal tænke velfærdspolitik som andet og mere end pasning, undervisning og pleje. Altså, da velfærdssamfundet blev født, der var der nogle udfordringer og nogle løsninger. Og noget af det er der stadigvæk. Altså, hvis vi snakker sådan noget som, at vi kan sende vores børn i nogle dejlige institutioner, mens vi er selv på arbejde. Det har jo været grundlæggende lige fra velfærdssamfundet blev skabt, og det samme i forhold til alderdommen. Men samtidig er der også kommet nogle nye udfordringer til, som det er vigtigt, vi tager hånd om. Og det er blandt andet det, vi kigger ind i den anbefaling, som handler omkring angst og psykisk sårbarhed og depression. Altså nogle udfordringer, som har været klart stigende de sidste 10 år. Ensomhed, og som vi mener, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi også tager hånd om. Siger formanden for Odenses velfærdstaskforce, Nina Kroos, der ser den psykiske udfordring som et vigtigt velfærdspolitisk fokuspunkt. Det handler ikke kun om, at de unge er blevet mere opmærksomme på det, og derfor søger hjælp. Det er en lille del af det. Den anden del er også, at der simpelthen bare er en stigende tendens til psykisk sårbarhed blandt unge, og en stigning, som har været undervejs de sidste 10 år, især blandt unge kvinder, og som jeg tror i høj grad skyldes vores præstationssamfund, at de unge simpelthen føler, at de skal
leve op til langt flere parametre, end man skulle i gamle dage. Man skal både være en succes i skolen og på arbejdet, og man skal se godt ud, og man skal have en lækker Instagram-profil, og man skal have mange likes på den. Og på den måde er der sådan en hel spektrum af kategorier, man skal leve op til, og det skaber en enorm pres på de unge. Hvad tænker du, at det har af betydning for den udfordring, som skal vi sige, det offentlige velfærdssystem står overfor? Jamen, det har jo en betydning i forhold til, hvordan hjælper vi folk, og hvordan sikrer vi en god brug for ungdomsuddannelse over i videreuddannelse, og for folkeskolen over i ungdomsuddannelse, at vi tager hånd om det, fordi vi ved jo, at sådan noget som angst og depression, at det faktisk er noget, hvis man får hjælp, så kan det blive mindre. Det kan også gå helt væk. Det er jo noget, hvor hvis vi har virkemidler, hvis man får hjælp, jamen så kan det virke, er det virkelig, virkelig meget, man kan gøre. Og der er det jo vigtigt, at velfærdssamfundet, og ikke kun familien, også står klar. I Østeuropa, der står der i hvert fald, at det kun var godsejerne og adelen, der blev rigere og stærkere. Og netop det, at ruste vores børn og unge til at få et godt liv med uddannelse og job, blev fremhævet i andre af velfærdstaskforcens fokuspunkter, der viser, at Odense har forholdsvis mange børn, der vokser op i familier uden for arbejdsmarkedet, noget der afspejles i en social ulighed mellem Odenses bydele og skoledistrikter. På en skole, der kan det være en udfordring, at forældrene synes, at nu skal deres unger lige have en lang tur til Sri Lanka eller et eller andet. Og på andre skoler, der kan det være nogle lidt mere grundlæggende udfordringer i forhold til børnenes trivsel. Og vi ved jo, at hvis man ikke kommer i skole om morgenen, så er det tit en indikator på, at der er et eller andet, som er galt. Man for eksempel er ked af det over at skulle i skole, men vi ved også, at man ikke kommer i skole, jamen så er udfordringer det ens faglighed, men også ens venskab. Så det der med at få lavet en god bro over til uddannelse videre er helt centralt, og der er det altså vigtigt, at man kommer i skole. Eksperternes præsentation af vigtige velfærdspolitiske udfordringer i Odense kommer på et tidspunkt, hvor de kommunale økonomier flere steder i landet er presset af den demografiske udvikling med flere børn og ældre de næste 10 år. Og derfor handlede det sidste fokuspunkt også om, hvorvidt man kan bevare tilliden til den uskrevne kontrakt, hvor borgerne betaler til fællesskabet i en forventning om, at velfærdssamfundet så træder til, når der er brug for det. Hvis vi ikke har tillid til, at vi kan få en god pleje, når vi bliver gamle, hvis ikke vi har tillid til, at vi kan sende vores unger i institution, jamen, så begynder folk jo at finde andre løsninger, som at gå hjemme, eller som at vælge løsninger selv. Og der har vi jo brug for, at vi har et stærkt fællesskab, og vi tager hånd om det her sammen. Spørger man danskerne uden sagene, så er der ingen tvivl om, at noget af det, som de holder allermest af og stolte af, jamen, det er jo velfærdssamfundet. Det er måske den bedste idé, vi har fået i Danmark, det med, at vi hjælper hinanden, tager os af hinanden, når vi er børn, når vi er ældre også, når vi bliver syge og får brug for hjælp. Og det er jo al den vilje og sejhed, vi skal have mobiliseret, fordi det kalder på en gennemgribende diskussion om vores velfærdssamfund, de udfordringer, vi står overfor. Siger Odenses borgmester Peter Rabeck Juhl, der imens vi venter på, at velfærdseksperterne også præsenterer mulige løsninger den 25. juni, påpeger, at kommunerne ikke kan klare fremtidens velfærdsudfordringer uden mere hjælp fra Christiansborg. Man skal lave en langsigtet plan hen mod 2025 og hen mod 2030, fordi vi ved nogenlunde godt, hvordan vores befolkning udvikler sig, og det bliver en udfordring, vi får det næste årti. Så skal man lave en plan for, hvordan at vi skal pengene følge med, når der kommer flere børn og der kommer flere ældre. Lige så vel som vi i kommunerne, vi kan jo heller ikke bare læne os tilbage. Vi kan blive nødt til også at løfte og gøre vores del for at løse den her opgave. Det er jo ikke en udfordring, kommunerne eller staten står overfor. Det er jo faktisk endnu finere. Det er jo faktisk en udfordring, som det danske velfærdssamfund står overfor. Det er bygget op gennem generationer, og det er hele den her samfundskontrakt, som risikerer at smuldre, hvis der er sådan, at der ikke er nogen, der gør noget.